Hvad er det hovedform? Lene med Schengen-samarbejdet. At afskaffe alle pas i hele verden. G personkontrollen ved de indre grænser. At skabe et F-læsommer, de uden indre grænser. At indrette den samme valuta i alle lande i verden. At skabe et F-læsommer, de uden indre grænser. Hvad er de 4 danske forbehold i EU-samarbejdet også kendt som? Maastricht-traktaten, Amsterdam-traktaten, Lissabon-traktaten, Edinburgh-aftalen. Edinburgh-aftalen. Hvilken EU-institution har som hovedregel til opgave at stille forslag om ny EU-lovgivning? Det Europæiske er D. Europakommissionen, Nationalbanken, EU-domstolen. Europakommissionen.